Pax's intergalaktiske rumskib nærmede sig en ukendt planet. Pax var lige vågnet og skulle kun lige udføre den sædvanlige kontrol. Men hun kom til at spille sin mælkedrink lige ned i styrepulten. Da Pax så stumperne fra den livsvigtige radar dale ned mod den blågrønne overflade, gik det så småt op for hende, at hun nok ville blive nødt til at blive på planeten. I hvert fald indtil hun havde fundet alle dingenoterne og bragt dem tilbage til skibet. Afsnit Højhuset. Der lugtede friskt på landingsstedet. Lidt som i planeten Plashnys alber, men luften var god, og overfladen virkede fast. Det så ud til, at Pax var havnet ovenpå en høj æske. Rundt omkring var der andre æsker med huller i. Pax kunne se en stor del af planeten Jorden, men det mest interessante var nogle lakridsbånd, som sad på muren. Pax synes, at de smagte friskt, men ikke sødt nok, og så bestemte hun sig for at tage rumdragten af. Lidt efter var Pax parat til at undersøge området, og hun brugte sin praktiske dingenot-scanner for at lede efter den forsvundne dingenot. Pax var ikke bange for højder, så hun havde bare tænkt sig at begynde at klatre. Heldigvis fik hun øje på et bedre sted at klatre ned. Særlig langt. Men der, lidt længere nede, lå dingenoten jo. Nu skulle hun bare derned. Og lige bag hende hang der helt tilfældigt en jordisk klatrehimstregims. I mellemtiden sad den rare mand i højhusets restaurant og ventede på sin dessert. Manden ved det andet bord havde lige fået sin, og den så rimelig kedelig ud. Så den rare mand var en smule skuffet. Men da tjeneren kom med den rare mands dessert, blev han virkelig glad. Og Pax, der tilfældigvis fik øje på kagen, blev henrykt. Så kokkens jakke, vidste hun lige præcis, hvordan hun skulle få fat på kagen. Den rare mand kunne slet ikke forstå, hvorfor kokken syntes, at kagen var så mislykket. På taget var den vrede dame ved at hejse et flag. Det betød, at højhusets garage var åben. Det var hende, der var chef for garagen. Og alle skulle se, at den var åben. På vej hen til elevatoren fandt den vrede dame Pax's dingenot. Og hun så med det samme, at det var sådan en, hun havde drømt om i lang tid. Et pegeskilt, som hun kunne dirigere bilerne med. Nu glædede den vrede dame sig til at gå i gang med dagens arbejde. I mellemtiden guffede Pax i sig.
Hun tænkte slet ikke på sin mission. Men så fik hun øje på dingenoten, og den var vigtigere end kagen. Virkede pejeskiltet lige så godt, som den vrede dame havde håbet. Det var den rene fryd at være på arbejde. Der var 62 etager ned, og nu kunne Pax ikke komme længere. Men dingenoskanneren virkede åbenbart ikke ordentligt nede i kælderen. Der var flere veje, hun kunne gå, og pilen pegede ikke i nogen retning. Pax bestemte sig for at holde en lille pause med nogle søde sager, som hun havde fået med sig fra restauranten. Og selvom hun ikke kendte det jordiske eventyr om Hans og Grete, så fik hun den samme idé. Hun lagde et spor af slik. Elskede sit pejeskilt, men nu skulle det hvile sig lidt, mens hun tog sig en kaffepause. Pludselig opdagede Pax, at der var nogen, der havde lagt slik i gangene. Pax blev straks lækkersulten og glemte, hvad hun var i gang med. Opdagede, at hun havde spist sit eget spor. Hun var slet ikke kommet nogen vegne. Nu var der kun én måde at komme ud af labyrinten på. Hun lukkede øjnene og håbede på det bedste. Den vrede dame var lidt for glad for kaffe. Måske var det derfor, at hun havde ondt i maven og derfor altid var så sur. Tilfældigvis mødte Pax pludselig en ven fra gamle dage. Der stod jo tumbloiden Sok, som hun havde haft det så sjovt med på planeten Ypsagon. Men lige da Pax skulle til at hilse på ham, kom hun i tanke om, at hun vist skyldte Sok en frygtelig masse penge. Derfor besluttede Pax sig for lige så stille at bakke ud igen. Pax bakkede direkte ud i parkeringshuset, og der stod den jo, den savnede dingenot. Pludselig så Pax den vrede dames bælte. Der sad en slags håndgranater i det. Pax forestillede sig alle de ødelæggelser, som den her jordbo kunne skabe. Samtidig ventede den rare mand stadig på at få en ny kage, men den grønhårede kok dukkede ikke op. Hun havde nemlig travlt med at liste efter den vrede dame. Den trætte hospitalsklovn Fifi havde haft en dårlig dag på arbejdet. Hun havde næsten ikke kræfter til at komme hjem. Og hun var alt for træt til at holde styr på sin bilnøgle.
Max havde bestemt sig for, at hun ville lære at køre bil. Så ville det blive lettere at komme hen til den Norden, mente hun. Max vidste godt, at hun var nødt til at forklæde sig, hvis hun skulle narre den vrede dame. Stadig 8, inden Pax atter kunne suse ud i rummet. Så nu gjaldt det om at samle kræfter til en ny, spændende mission. I næste uge lander Pax i en smuk park, hvor hun er sammen med fuglene og prøver at narre den vrede dame for at få fat i en af dingenoterne. Gå ikke glip af næste uges nervepirrende afsnit af Pax' jordiske eventyr.